Det er 5 år 6. Jeg er meget træt og har brug for at sove. Derfor kan jeg ikke til sommer i dag. Så, ja. Dagen i Indien. Det var en nice dag. Vi var i Monkey Temple. Jeg var rigtig bange for aberne. Og vi gik rundt derinde. Det var rigtig fedt. Og vi gav jordnudder til aberne. Det var sådan set okay. Og så sidenhen der kom vi så ind i det der Monkey Temple, hvor Paul skulle meditere. Det var sådan set okay. Og så sidenhen så skulle vi hjemme. Og så der kom vi sådan en gartner-ting og siden i parket, og det var rigtig fedt. Bortset fra den, der var en apple, der sprang på mig. Det var jeg sådan set ikke så glad for. Ja, og så var jeg i biografen sammen med Nesla. Springer lige alt parken. Nej, jeg gider ikke. Og så var vi i biografen sammen med Nesla, og filmen var bare, den var ikke særlig god faktisk. Og Nesla bare sad der og skreg og gemte sig. Jeg ved ikke hvad, og så siden siger hun så, at det film var kedeligt. Ja, det var sådan set også kedeligt. Og så... Vi har lige nævnt parken. Og så tror jeg faktisk, at det har været en rigtig dag for mig i dag. For at sige fra, at jeg tror, at stjerner blinker i øjnene igen. Så ja, jeg har ikke så meget at sige i dag. Dag 12 og 13 i Indien. I dag vil jeg godt være anonym, så jeg gemmer mig bag en facade. Håber, I kan leve med det. Det var godt nok varmt. Man kogede bare. Vi har 42 grader nogen Ja. 42 degrees, beat that one, Denmark! I tell you! No. Som Indian English. I tell you, you're never gonna beat that one. Back in Denmark, very cold, but here in India we have 42 degrees. I tell you, if you just had that, you would be so fine. But no. In Denmark, always cold. Horrible. God damn it. For Shiva's sake. Holy Shiva. Nå, men så tog vi så hen og spiste noget mad. Og gik rundt i det forfærdelige varme vejr. Og så... Send Neslas hjem. Ja. Så fik jeg bare lov til at sådan købe nogle ting, ikke? Bare sådan en lidt hårgel, ikke? Også sådan en hat. Og så blev jeg bare smidt hjem på sådan en bus sammen med de andre, helt alene. Helt ensom. Jeg var helt ensom. Så tager vi den der bus, ikke også? Det var helt vildt hyggeligt. Så vi bare der sammen med alle de andre. Bare kæder os. Og så lige pludselig, ikke også? Så kommer vi hen til sådan en strand, ikke også? Og så tager vi på sådan en strand, ikke også? Og sådan en båd. Det var bare dejligt, mand. Bare sådan en båd, ikke også? Cruising. Woohoo! Bare 2 minutter. Så bare 2 minutter, men alligevel, det er cruising, man. Nexus style. Peace, man. Pop life.